Ja, hej. Vi er nu kommet til sidst i marts måned. Bierne har haft nogle gode, lange perioder med varme og pollenindsamling og er kommet godt i gang. Og så får vi pludselig kulde igen. Og derfor er jeg nødt til at lave nogle indgreb ved mine starter, så at de kan holde varmen og holde på, indtil vi skal begynde at lave dronninger en gang hen i maj måned. Så det jeg vil nu, det er, at jeg vil prøve at begrænse pladsen lidt, og så skal de slås sammen med en familie mere, så de kommer til at sidde som en dobbeltfamilie. I kan se, de dækker cirka 7 rammer her, og har siddet med en fodertaske i vinter. Så jeg har været ude og give dem 3 kunsttavler, fordi jeg var for optimistisk. Og de skal op igen. Mine finisher, som de hedder, de familier her, de skal jo sidde og lave dronningcellerne færdige, når de har siddet et døgn i starter. Så der skal være masser af bier. Rigtig mange bier. Rigtig mange unge bier. Så det kan en familie ikke ordne. Så det kræver 2 familier. Og det vil jeg lave nu. Nu tager jeg lige og putter en taske ned her, som begrænser pladsen. Og eventuelt kan jeg give lidt mere foder, hvis det er, at det bliver nødvendigt. Det skulle det helst ikke, fordi der er masser af forårsblomster, men vi skal bare have noget varme. Når jeg skal sætte 2 familier sammen, så kan man vælge at bruge sådan en avismetode her, hvor man lægger et stykke avispapir. Jeg bruger altid Kristeligt Dagblad, så kommer bifamilien ikke op og slås. Det er en god sikkerhed. Andre aviser kan også bruges. Så ridser jeg lige nogle ganske små huller. Ikke ret mange. Og så henter jeg en bifamilie mere. Øjeblik. Også en 7-rammers familie, som bliver sat på den måde, at taskerne de kommer til at sidde over for hinanden, eller oven på hinanden. Så bierne faktisk sidder på 14 tavler, 2 gange 7 tavler. På den måde her. Og så i løbet af et døgn eller sådan noget, der vil de gnave sig igennem og blive forenet som en enhed. Og så har vi altså en dronning siddende i den nederste kasse, dronninggitter og en dronning i den øverste kasse. Og når bifamilierne virkelig knalder på, og der er god udvikling i dem, så gør jeg det, at jeg fjerner den dronning heroppe, putter over en lille aflægger, og så begynder jeg at lave mit finisher arbejde, som jeg vil vende tilbage til senere. Men det her, det er simpelthen en nødvendig foranstaltning, fordi vejret er blevet så koldt at slå dem sammen nu. Ellers så havde jeg ventet lidt, til de så havde stået og udviklet sig hver for sig. Det kan godt være en fordel samtidig, men nu bliver det sådan i år. Man er nødt til at agere efter vejret. Så.